I en dive, James Samson og Mie Moltke. Break it. Hvad er min kadet? Opel Kadett, den er oldtidens nummer 1. Hvad er min kadet? Hvad er min kadet? Opel Kadett, den er oldtidens nummer 1. Hey pige, hvor har du været hen? Din røv, den er stor, jeg vil have den med hjem. Jeg er inde på klubben hver eneste dag, pilfingersag. Man kan ikke stole på en pige med en hey røv.